sociale netværk er jo super hot i øjeblikket. Facebook, Twitter, you name it. Alle taler social network, alle virksomheder vil gerne udnytte det og kunne være en del af social network osv. Hvordan gør vi det osv. Men som en mobiloperatør, så har vi jo rent faktisk en masse data, som allerede nu indikerer et socialt netværk. Det kaldsmønstre mellem vores kunder, jamen det er jo afslører jo på mange måder sociale netværk. Så vi har egentlig gode muligheder for at begynde at lave sådan noget social network analysis. Dem vi er jo interesseret i at finde, først og fremmest interesseret i at finde, jamen det er jo dem, som er ledere i deres netværk. Dem, der kan influere, og som har et say, eller hvad man kan sige, det kan påvirke andre. De har rigtig mange kontakter, og de har rigtig mange kontakter, som går begge veje. Altså, der er masser af gensidighed, kan man sige. Så er der også nogen, som er followers. De ligner på mange måder de her ledere, men de har måske endda lige så mange kontakter, men de har ikke lige så meget gensidighed. De har ikke lige så stærke forbindelser til andre i netværket. Der er også dem, som er outliers. De har måske nok mange kontakter, men de har slet ikke gensidighed, kan man sige. De har enten noget, der går meget den ene vej, eller de modtager meget den anden vej. Og marginals, dem som få kontakter, de hænger kun lige på med det yderste i netværket. Og så er der dem, som egentlig forbinder netværkene. Og det her med, hvilke roller vores kunder vil spille i de netværk, som vi vil kunne bygge, er utrolig spændende for os. Man kan sige, det som vi jo selvfølgelig rigtig gerne vil gerne fokusere på, og kunne identificere dem, som er stærke influenter i deres netværk. Det er jo dem, som vi vil kunne målrette aktiviteter mod. Det er dem, som via word of mouth vil kunne sprede hype om en ny telefon, eller et nyt fedt produkt fra TDC, eller måske vi kunne overtale dem til at blive længere hos os, og så bliver deres followers rent faktisk også. Super. Sådan arbejdsprocessen, meget kort for os, det er, at vi har alle vores A til B kaldsdata, altså A ringer til B, B ringer til A, så videre. Alt det input har vi egentlig klar, i hvert fald til vores testdata. Vi har også proppet dem ind i ProgOpGraph, som er den software, som vi har købt til at kunne lave det, og som SAS har tryllet med. Og vi har faktisk også fået bygget de første netværk. Der er en masse settings og præferencer, man skal tage stilling til. Skal det være store netværk? Skal det være små? Hvordan skal man vægte en sms i forhold til et opkald, og hvad betyder længden af et opkald? Der er en masse ting, man skal tage stilling til, og som alle sammen har betydning for, hvordan ens netværk kommer til at se ud. Så vi er i en proces nu, hvor vi med god hjælp fra SAS kigger på, hvordan kommer vores netværk til at se ud? Hvilke præferencer har vi der? Der bruger vi ProgOpGraph. Så har SAS også et visualiseringsværktøj, som visualiserer de netværk, som vi er givet for at få bygget. Det vil sige, når man sidder lidt og kigger på det der, vi har x antal tusind netværk, og der er så mange i, jamen, så kan man kigge på nogle af dem i detaljer og se, jamen giver det mening det her? Kan vi lære noget på baggrund af det? Og det er værktøjet super stærkt til. Det vi ser nu, selv med de første sådan præliminære netværk, det er faktisk, at nogle af de her netværkskarakteristikker, jamen de har faktisk en forklaringsgrad i forhold til vores churnmodel. Super vigtigt og super spændende i forhold til, hvad det kan blive til, når vi har de færdige netværk på plads og har roller og så videre, også kan sætte den information ind. Og det vi derudover har set, eller som man har set andre steder, det er, at man har det her begreb, man kalder smitsom churn. Altså en leader, som churner, trækker nogle followers med, simpelthen fordi de influerer dem til også at churne. Så enten kan man jo sige, at man kan forsøge at få lederen til at blive længere, og så dermed også holde på netværket, eller hvis lederen er churnet, forladt os, så kan man måske lave en ekstra indsats over for dem, som dermed også er i risiko for at forlade. Så forskellige muligheder til ligesom at arbejde med de her netværk. Vi har super store forventninger til det her, og det her resultat med, at det allerede nu giver input i vores model, er ekstremt positivt.